Ja. Altså, han fandt mig med det der blad. Det er bare et møgblad, som er konfiskeret fra Hugh Jackson. Sus. Det er et gammelt undertøjskatalog. Jeg fandt i min fars skab. Det er løgn. Det er rigtigt. Det er fra 1975 eller sådan noget. Det er jo glæde med kok, der sidder inde på sit kontor lige nu og leger pervers. Alarm! Den lækreste fyr på skolen tjekker dig ud. Hurtigt alle sammen. Grin! Hvad er ikke tåbelige piger? Som om de fyre nogensinde vil kigge efter os. Se! Hvad er det? Åh, min Gud! Skat, det er ikke, hvad du tror, det er. Hvad? Du mener, at det ikke er dig? I det her blad? Altså, Det her er dig! jeg var 18, og jeg havde ingen penge. Du er... nøgen? PS, den bedste tid er sammen med dig, og jeg er her for dig altid. Gav vide, hvem det er fra. Jeg har ingen anelse. Jeg er ikke nøgen. Jeg har undertøj på. Altså, lidt undertøj. Et år har vi været sammen, og du har aldrig fortalt mig noget. Jeg prøvede, men jeg var for flov. Jeg kan aldrig se på dig på samme måde igen. Hvad vil min mor ikke sige? Jeg var 18.